Ja, så er vi tilbage, og I kan nu stille spørgsmål til Johnny, og jeg minder igen om at holde en god og saglig tone. Ja, og herren der i den grønne kasket, hvis du sød lige at vise dit ansigt, tak. Altså, Dennis Lillehammer her, ja, altså, jeg repræsenterer sådan set ikke noget medie, men jeg har fået bevilget et såkaldt wildcard til det her pressemøde, da jeg sådan rent paragrafmæssigt i følgereglementet har ansøgt om hjemmel til at deltage her i dag. Så mit spørgsmål, det går sådan set på, om man kan kæde din krøllede tyktarm, højdeskræk sammen, sarte albuer sammen med din afstumpede måde at skaffe den nye beboer i dag. 12-fingertarm. Ja, whatever. Svar nu bare på spørgsmålet, mand, din bums. Ja, okay, Dennis. Det er da klart, at hvis man i en rumtid har gået og kæmpet med en masse diagnoser, så bliver man ulevægtig. Det er da klart. Men om det ligefrem kan kædes sammen med min noget uhensigtsmæssige handling, det kan jeg altså ikke svare entydigt på. Ja, og vi tager næste spørgsmål. Og vi tager herren herude til højre i Hawaii-skjorten. Værsgo. Ja, tak. Jeg hedder Bjarne Podolski. Jeg har faktisk også rekvireret et wildcard, og jeg vil gerne vide, om du, Johnny Huffinger Delaney, med hånden på dit hjerte kan bekræfte, at du har været alene om halshugningen af den nye beboer, eller var du, om jeg så må sige, i ledtog med andre? Hej, Bjarne. Pæn skjorte for øvrigt. Er den egentlig fra loppen? Johnny, jeg må bede dig om venligst at holde dig faktuelt til spørgsmålet. Ja, okay. Ja, undskyld. Jeg kan jo ikke forholde mig konkret til eventuelle sammensvorene, før jeg har talt med min forsvar. Og det håber jeg, der er forståelse for. Men man kan sige, at det er et klokkeklart faktum, at jeg i de sidste 12 år er blevet fejlmedicineret, så tror jeg ikke, man skal være født i går for at kunne konkludere, at jeg ikke er den eneste med uren mel i faktaposen. Og nu vi taler med sammensvorene, så var du, Dennis, og ikke mindst dig, Bjarne, der er ikke helt passiv i forhold til hele den her sag. I vil gerne skjule det for offentligheden. Og det sover mig. Det forbløffer mig. Det gør mig edderspændt rasende. At alle dem, jeg troede var mine venner, pludselig er altså fanden stravl med at vaske hænder. Og du, Dennis, du ville garanteret have handlet i afmagt, hvis der nu var en, der havde troet din position som alfaen på afdelingen. Og hvad med dig, Bjarne? Tror du ikke, jeg lurede dig? Suicidal, min bare røv. Tænk, at du vil synke så lavt. Bare for at få en lille smule omsorg og opmærksomhed. Møde af fucking hævet, mand. I fucking fuckhoveder. Følg med i morgen, når vi åbner Mystikkens kalenderlåge nummer 23.